Velkommen til Super Brothers Swords and Sorcery. Det her er Super Brothers Swords and Sorcery EP. Det er et hyggeligt lille spil lavet af ja, Super Brothers. Det er point and click-agtigt spil, som ja, jeg synes det er et fantastisk godt spil, der har det voldsomt fedeste soundtrack like ever made. Far from war-ravaged steps of... Far from the war-ravaged... Blæh! Det kører for mig med at snakke engelsk i dag. Far from the war-ravaged steps... Steppies... Of... Satya, we met a dark-haired girl in a sunlit meadow. To the mountain folk of the Cassius she was known as. Girl. And she seemed nice. Yeah. Oh, vi skal ikke fejde. Du skal gå her. Oh, tip tap. Vi kan tip tap på dig. Hvad er der for dig? In the meadow there was an immovable iron gate blocking a cavernous cave. Okay, lad os bare gå videre. Bemærk lige musikken i baggrunden. We spied a thingamagic above the iron gate. Ja, det er det point and click adventure spil, hvor som I nok kan se, der skal trykkes en del. Og så har det fedeste soundtrack. Soon, we spied a solidly built water well with a broad wooden roof. Soon, okay. Spillet findes til, eller det her det er på Steam. Tusind tak til min gode ven Anders, aka Spirit, for at give mig Steam keys til det her. I love you so much. Og jeg er så glad for, at endelig har fået det på Steam, fordi jeg har kæmpet med det på min telefon, og synes, jeg har gået lidt fast i det på min telefon ret meget. Det er sådan dejligt endelig at kunne spille det ordentligt nu. Hvad står der der? Home is where the heart is. Jeg skal ind og se hvad der sker herinde. Ja, lad nu. Der skete ikke noget inde i huset. Lad os så bare gå ud igen. Se hvad ham der han kan. Jeg håber, I nyder min modelserie, der kører lige for tiden. Jeg nyder i hvert fald at lave den. The wood chopping woodsman chopped wood. To the mountain folk of the Caucasus, he was known as Luckfeller, and he seemed cool. Luckfeller knew all about our woeful errand, and he agreed to lead us up the old road. Still, we definitely got the feeling that he wasn't super jazzed about it. Okay. Så ja, vi har basically et par serier kørende lige nu. Vi har Prop Hunt med Kasper og de andre Cassiopeia kørende. Vi har den her nu, fordi det vi har spillet, og jeg vil klare det. Vi kan lige gøre sådan her. Sådan der, så er jeg også lige screenset til thumbnailet. Ja, jeg vil klare et spil her, og jeg vil optage det. Og så har vi, hvad hedder det... Og så har jeg selvfølgelig min modde sag, hvad siger han? The woodsman waited for us to continue along the path to the start of the old road. Jeg kommer nok ikke til at oversætte, hvad de siger. Jeg tager det så på engelsk, det er lidt nemmere. Jeg skal også øve mig lidt i mit engelsk. Jeg skal jo trods alt til Minecraft arbejde, så... Tip-tap! Jeg elsker de små hints, der er her. Hey, Shachia, Samara, Simon, Persia. These are all kingdom of men. Meng Tao is the kingdom of cloud. Nå jamen, lad os da bare bevæge os herinde.
Jeg har hørt det soundtrack her rigtig mange gange, og jeg kan helt klart anbefale det. De har lavet af Jim Guthrie, men der har lavet soundtrack til Endgame The Movie også, som I måske kender. Den kan også købes på Steam, det er en fantastisk god indie-film. Han har skrevet alt musikken til det spil her, og jeg elsker det. Det er så godt. Og vi skal tage i kamp. Hjem snart. Så det her spil har bare the best soundtrack i EU. Hvad står der her? By the side of the old road, there was a stone carved with a pair of glyphs in the shape of a sword and a shield. Jeg skal bare se her, vi skal i battle nu. Altså, man plejer at dreje sin telefon. Så død! Den stikker af. Jeg ved ikke, om vi kommer derop. Hvad er det? We spied a collection of graves in a thicket to the side of the old road and wondered what was up with that. Det er et fantastisk spil. Det er fantastisk musik, der er i. Alt er bare godt i det her. Jeg hører, nu kommer den igen. Det her bliver sådan lidt en hyggelig let's play, mere end min modelsag, som bliver sådan en masse seriøs let's play, hvor vi bare skal igennem en masse ting. Det her, det bliver for min skyld lidt en let's play, hvor jeg tager jer med. Husk at indtil videre, så er der vist nok modtet Minecraft hver anden dag indtil på mandag, alt sammen fra min livestream i sidste uge. Så der er skide hyggeligt i øvrigt. Eller fra i lørdags. Søndag, sorry. Det var skide hyggeligt. Jeg synes, det var rigtig fedt at være endelig at få lov at livestream. Og hvad er der dernede? Det må vi have noget at se efter. Ja. Ja, så skal jeg også glæde jer, fordi hvad har vi i dag lige nu det her, der er det faktisk mandag. Den video her, det kommer først op onsdag, tror jeg nok, og I skal glæde jer til fredag på Casio-kanalen. Jeg siger det bare. A locked door hid in the forest, underbrush below the old road that leads up to Mingtar. Så glæder jeg til fredag på Casio-kanalen. Fredag kl. 12. Så har jeg ikke sagt for meget. Altså. Nå ja, I har sikkert også bemærket, at Cassiopeia-podcasten den ikke er kommet i den her uge. Eller ikke er kommet i weekenden. Fred og jeg bestemt os for, at vi tager en pause i den her uge, fordi vi havde lige så mange ting her. At vi følte lige, at vi havde brug for en lille pause her. And the precious Prespy was a huge rock-hewn sculpture of a familiar-looking head with a mouth agape. Jeg tænker, at musikken måske er lidt for høj, men jeg er jo ret sikker på, at min mikrofon den overdøver det meste af det her. Ja, vi skal finde ud af, hvordan fanden vi kommer derover. At the edge of the pillars, precipice stood a stone carved with the glyph of a skyward sword beneath the colors of rainbow. We Scythians loathe rainbows. Could it be that... Ah, selvfølgelig! Er det sådan, at vi kommer videre, eller hvad? Selvfølgelig, jeg har aldrig vidst, hvordan man kom videre herfra.
least! Yay! We have bridged the chasm and we felt super smart. We told Luckfella that we sort of built some book of sinister sorcery known as the Mega Tomb. The Mega Tomb lurked somewhere in the haunted darkness beyond the precious precipice beneath Mingyan Tau. We resolved to go get the Mega Tomb and then get out alive. Okay. Det prøver vi så. Tap and hold to move. Okay. Her har jeg aldrig været. Trespass. Okay. Kan jeg vide, hvad der står her? In a subterranean corridor, we spied an ominous statue, but we didn't worry too much about it. Jeg ved med den, der kommer og tagger os på et tidspunkt. Jeg siger den midterste gang. Lad os bare prøve den. Det er sikkert ikke den. Det er sikkert en af de andre to, men jeg tænker den her. Ja, yeah. Ja. Meget kryptisk og mystisk sted det her. Kan jeg vide hvad det her er? We spied an antlered skull floating in the darkness beneath Mingyan Tau. Der er Triforce logoet. We found the Megatomb collapsed in two bone hands and we felt our sword stir in its shade. Så... Det der, det er den bog, vi leder efter. Okay. Ja, ja. Okay. Lad os bare se, hvad der er i nogle af de andre runder. Tænker jeg lige umiddelbart. Og når vi har gjort det, så tror jeg, at vi stopper dagens episode, og så går vi videre næste gang. I Sorting Sorcery. Deep within the mountain temple above a tall passageway, we spied three strange triangular shapes. Ja, det er samme. Okay, det er samme, når du går derover, så kommer du bare ud der, hvor du kommer på den anden side, tror jeg. Kan jeg vide, hvad vi skal her? Nej, jeg ved det godt. Jeg ved med, at vi skal tage... Jeg ved med, at vi skal tage vores svær, og så skal vi hugge hånden af derop. Det må 100% være det, vi skal. Ja, det må det næsten være. Ja, ja, du må så sikkert godt gå derind. Du må godt gå derop, og så må du godt bruge, hvad hedder det, dit sværd derop. Yes, we know that. Ja, tak. Så kan vi tage den der. Oh shit. Things about to explode. Fuck. Han ser mad ud.
especially